10 sekunder igen. Får vi en sidste afslutning her. Bunde smækker lige den der op i hjørnet. Fint mål af Bunde. Kommer på banen her. Nummer 8, god mulighed til Jakob Bunde. Ej, lækker detalje. Danmark på 1-2. På et utroligt vigtigt tidspunkt. Og jeg kan faktisk godt forstå, at de brokker så lidt. Second half began with an end-to-end frenzy, with both teams determined to up the tally. But again, it was Denmark who pulled ahead with this effort from Jakob Bonde Jensen. Som den anden i talen her igen. En afslutning. Ej, kasse! Kasse her fra det danske landshold. God kombination. Det er Jakob Bonde Jensen, der får sparket bolden i nettet. Det landet minut tilbage. Og det bliver Københavns futsal. Der hiver sig sejrigt ud af den her. 41 frispark.